papegøjehat var dumt, for det var en sømandpapegøje, og den battede, så det simpelthen drev ned ad væggen med edder og forbandelse, og drev simpelthen. Han sagde, du må ikke bande, for sindssyg papegøje. Jeg kan få besøg af menighedsrådet, jeg kan få besøg af biskop, du må ikke bande, og den bandede, sagde, hvis du gør det en gang til, så kommer ned med dybfryser, og den bandede. Så sagde han, ned i dybfryser, så sagde han, nej, der må komme ud, jeg dår, jeg bander, jeg dår det. Så kom nu og sagde, men hvem fanden i helvede, hvad fanden i helvede havde alle de kyllinger gjort? Hvad er der sket? Katten er løs. Vi kan ikke sende sådan for mange folk, fordi katten, hvem taler du? Det er papegøjen. Ja. Velkommen til Johannes, som allerede har taget hul på glæden. Ja, det er på for at høre, hvad slut. Og som sædvanligt, så runder vi af med Johannes Møllehave og Niels Bjørn Vamberg, som er på vej mod scenen, tror jeg. Han kommer nu. Jeg vil sige, at det, der for mig er spændende, det er deres skæb. Nu skal I høre. Hvem skal vi tage først? Jeg tror, vi tager Ligger først. Ligger. Bjørn ringer og siger til mig, hvad er ligheden med kvinder i klimateret og Sten Tinten Ligger? Han var jæger og gik på heden, så sagde han, Ligger havde også sine hedeture. Det var rigtigt nok. Det var rigtigt nok. Ja. De hedder Elise, men kaldte sig Lise. Ja. Og så er han selvfølgelig, ved jo alle. Jeg bor selv på Langeland, og jeg har været i Bøstrup, hvor han kom og besøgte Bøstrup, mens han boede i, alle ved jo, han boede i Trænekær. Nej, ikke i Trænekær. Han boede nede på det gods, som hedder Egeløkke. Jeg kalder det Egeløkke. For han blev jo ikke lykkelig der. Han forelsker sig i grevens kone. Vildt, det er der fuldstændig. Så bliver han digter. Han troede, det skulle være historisk. Det bliver en digter, fordi han skriver, jeg synes, det er så smukt. Nu er det gået op for mig. Jeg har læst flere tusind bøger, men jeg opdagede, at man kan læse meget mere i en kvindes øjne, end i et helt bibliotek, og det er jo rigtigt. Og så sker der det, at han altså forelsker sig i den ældste, og så siger han til hende, nu skal jeg være huslærer, og jeg er læge i mellemtiden, men jeg vil gerne gifte med dig. De fik ikke ring på. Ja, ja. Så gik der 3 år, hun hørte ikke så meget som postkort. De kunne ikke ringe til hinanden. De havde ingen telefoner, ingen fjernsyn, hvordan kunne de så leve? Det kunne de jo heller ikke, de er døde. Alt sammen. De kunne ikke klare. Umusikalsk. Jeg kan ikke synge. Og folk sagde, jeg var ved dødsleje, hvor en gammel kvinde sagde til mig på 82. Vil du ikke godt synge en salme? Jeg sagde, jeg kan ikke synge. Hvordan kan man så blive præst? Det havde hun faktisk ret i, men jeg har det bare sådan, hvis jeg begyndte at synge kirken, så var der endnu flere, der meldte sig ud af folk. Så det gør jeg ikke. Men altså, det der med, at... hvad kom vi fra? Oldtiden, det stammer altså fra de gamle digte fra sagaen. Ja. Der kommer en mand, som hedder Halling. Han kommer til muren. Muren er faldet. Det er ordentligt 25 år siden, at den muren faldt, men det var altså ismuren. Det vil sige, på den anden side, hvis man ikke, om der var liv eller død, der var ismuren, så tog han, og det synes jeg, dem så kan jeg læse, det var genialt, så tog han en, hvad for en fugl? Han tog en hane. Ja, han tog en hane og bredte halsen op på den. Ja, det er en ekstremt. Så sagde, kylikø! Så vidste han, der var liv på den anden side. Ja. Hvad gør man med en dybfrosen høne? Man lægger den under en varme hane, ikke? Det kunne jeg ikke vide. I den græske mytologi, han spejlede sig hver dag i en bæk, til sidst faldt ned og druknede. Og så var der en, der fortalte mig, at jeg anede det ikke, at man har bevist i dyrepsykologien, at høns også kan være narcissister. Det vidste jeg ikke. Hvordan kan man se, så lægger de udelukkende spejlæg. Høns narcissister. Yes. Nå, du kan bare lige Ligger. Ligger har jo den skæbne, at skæbnen er der. Ja. Altså, hvis man tager den græske skæbne, forståelse, ja, så er det det, at skæbnen er, at her er der et edderkoplet, og her er jeg en lille flue. Jeg kan det ikke gøre for, at jo, du sidder fast. Nettet er der, før du bliver fyldt blank, ja, sidder man fast. Ja. Det var den græske, men også Blikker mente, at selvfølgelig forstod for gamle nystamente, ja, at skæbnen, ja, lå der, og der, ja, går lige ind, ja, i skæbnen lå der. Ja. Sådan vil jeg jo ikke sige, altså jeg har for eksempel tit, alt for tit skulle begrave et barn, der var død i trafikken, ikke? Og der vil jeg ikke sige, at det var meningen. I kan godt huske, at faktisk, når man, der kom det store oprør mod Indremission, så var det fordi Indremissions formand, han sagde, de skibere, der druknede, det var bare fordi, de ikke gik i kirke, så skulle de drukne. Det var glad at sige. Ja. Men det sagde han faktisk, og det førte jo til et skisma. Det var Karl Mo. Ja, ja. Nej, Karl Mo sagde dog ikke. Det er Karl Mo. Nå ja, det er noget andet. Det var ikke. Men havde Grundtvig også et skæbnebegreb? Eller det, han skriver så salmerne om det. Giv os salmerne. Det kan jeg sagtens give dig. Han siger i en af mine yndlingssalmer, hvad er vel over på jorderi, der sammenlignes kan med dig i trangen til Guds nåde? Hvad det
der mener Grundtvig, at det ligger i skæbne, at vi trænger til kærlighed, ikke mindst Guds kærlighed, vi trænger til. Og så siger han, jamen når man trænger til noget, så fordi jeg mangler noget. Hvis jeg er sulten, så mangler jeg noget, så fordi det, jeg er sulten, at man trænger til mad, at tørstig, at jeg er fattig, så man trænger til. Altså man trænger, men sådan er det ikke med kærlighed. Der er det positivt at trænge til kærlighed, og så siger han, du ved godt, du trænger til kærlighed, og det er kristendommens budskab, den har fundet sted. Og det var dig, den ledte om, der med vor herre hid den kom på underligste måde. Så kan man sige, i dag på højskolen, det er underligt. Ja, det mener han ikke, han mener. Det var ligt med et under. Det var et under, at Kristus kom. Det var et under. Derfor siger han, og det var dig, den ledte om, der med vor herre hid den kom på underligste. Du og jeg så elsker Storm P. Storm P sad en dag i en taxa, og så kom der en Jehovamand og stak hovedet helt i en taxa. Han søger de Jesus, at han blev væk. Yeah.